I hækspardødluft, der bruger man en specialdesignet stang, hvor der er en sekskantet ramme, som man står inde i. Så man står rent faktisk inde i stangen, når man udfører sit dødløft. I forhold til normale dødløftvarianter, så betyder det, at vægten er ikke placeret foran dig, den er placeret ved siden af dig. Og det gør, at man har en mere oprejst dødløft, man har ikke samme tendens til at falde forover eller rundt i ryggen, fordi der er mindre arbejdskrav og belastning på ens rygstrækkere. Det betyder også, at der generelt er en lille smule mindre belastning på bagkæden. Men til gengæld så skal forlåret arbejde noget mere, så man kan sige, at belastningen på underkroppen bliver mere ligeligt fordelt. Og det gør sammen med stangens mere fordelagtige placering, at man kan løfte tungere i hækspardødløft. Når Morten han udfører et hækspardødløft, så starter han med at trække sig ned i en god position. Og her tænker han på at bruge stangen som vægt til at trække brystet så højt op som muligt. Det gør, at han kommer ned i en god position, hvor han spænder i ryggen, spænder i maven og har hoften tilpas lavt. Når han så vil udføre sit dødløft, så tænker han på at skubbe jorden væk under sig, samtidig med at han trykker hoften frem, sådan at hans hofte og skuldre løfter sig samtidig, og at han ikke skyder hoften og røven af som det første. Som man kan se, så går stangen op i en meget lige bane, og hans skuldre løfter sig samtidig med hans hofte, når han løfter op fra jorden. Her ser vi hækspardødløftet udført bagfra med de lave håndtag. Og det betyder, at når Morten han igen trækker sig ned til stangen, så har han en mere foroverbøjet startposition, fordi at han skal længere ned til håndtagene naturligvis, og han får et større bevægeudslag. Igen, Morten trykker hoften frem og fødderne igennem gulvet, når han udfører dødløftet. Værsgo. Sådan her ser det så ud, når der er lidt mere belastning på. Der er 200 kilo på stangen. Kom så, Morten. Super. God form. Kom så. Godt med luft på.